Man skal starte med at have Nokia PC Suite åben, og når man gør det, så trykker man på den, der hedder beskeder, og så får vi den her baggrund frem. Og her kan man så se dem, der kommer i indbakken. Nu har jeg så sendt nogle af e-mailsene, men det jeg gør for at oprette en besked, det er at trykke hernede. Så man ser den her oprette besked. Og så får vi den her vindue frem, og det er så her, man skal have sit annoncetekst. Ind i tekstdokumentet, det kan man bare trykke Ctrl A, så bliver alt markeret. Så trykker Ctrl C, og går jeg herind, Ctrl V. Ctrl nederst til venstre på tastaturet, og holder det nede. A for at markere alt, Ctrl C for at kopiere det, og Ctrl. Så står teksten her, og så skal jeg så gå ned i mit Excel-ark, hvor jeg så starter her, og så cirka 500 gange, det passer uden den går helt i kluder. Hiver jeg simpelthen bare, holder musen nede, hiver ned, så der kommer 500, og så trykker jeg Ctrl C, og så går jeg herind igen, går herop, Ctrl V, trykker lige en gang tilbage, sådan at de bare står her. Så folk skal have til sende, så trykker jeg bare send besked. Og nu vil jeg så gøre det, fordi den skal ikke lige sendes afsted. Men så står den bare sender, når den lige opdaterer færdig, så står den sådan her, opdaterer tænke, så går den væk. Og når den så er forsvundet, så kan man kigge over på det. Og hvis man går ind i beskeder, så kan man så se inde i udbakken, at den så er færdig med at tælle op, men så den begynder at tælle ned kun. Og det er så fordi den har opdateret fra computer over til telefonen, og så står den bare og tæller ned. Når den så har gjort de første 500, den begynder at tælle ned derfra, så kan det igen simpelthen og indsætte 500 igen. Og det er så det, man skal gøre for at sende. Så støder den bare sender sig selv. Så kommer e-mailsen i løbet af dagen. Man skal simpelthen ikke røre telefonen, det kommer simpelthen bare af sig selv. Og så bliver den så fyldt op i indbakken. Dem man skal så kun tage selvfølgelig af dem, hvor man kan se en e-mail. Og måden man gør det på, tryk med musen, hold Ctrl nede, igen, tryk, og simpelthen kun tage. Altså kan I se, der er nogen der skriver, hvem fanden er du, og lyder interessant, men hvem skriver. De personer, som ikke skriver e-mail, de er slet ikke på nogen måde interessante, jo, fordi at de kan skrive deres e-mail eller hvad. Så lige meget hvad de skriver, bare det ikke er e-mail, så er det lige meget. Og det er jo vist, hvad jeg kan se her. Så er de markeret, og så går jeg op i filer, går op og trykker eksporter, så kommer den her frem, og så kan jeg så skrive mails den, hvad bliver det så, den 23. Og så skriver så skal man skrive sit eget navn. Og den 23. december skal vi skrive. Så trykker jeg OK 7, så skal jeg blive eksporteret. Så ligger det ude på mit skrivebord, og der skal jeg simpelthen vende den. Jeg har en anden en her. Så man kan se, så går det sådan her op. Og det man skal huske, det er, at nogle gange så skriver det, altså min mail er, og så står det jo sådan her, min mail er. Det vil sige, at man skal gå ind og slette det der, min mail er. Eller hvis der er et punktum, for eksempel, nogen der skriver punktum efter .dk, så skriver de punktum her. Det skal man også slette, så de skal simpelthen stå i orden. Man kan lige så godt det, og numrene, kan man se her. Måden man gør numrene på, det er simpelthen ved at trykke Ctrl F. Så man trykker Ctrl F herinde i Excel. Og så går man ind i Replace, og så skriver man her 45. Og nedenunder så skriver man så kan man lave sådan en stjerne eller et eller andet, lige meget hvad man laver der. Bare et eller andet tegn, som ikke er brugt. Og så skriver jeg Replace All. Og kan vi se, så kom der 6. Det er jo de 45, jeg skal finde, men her, så skal jeg bare lige gå ind og skrive 45. Her igen. 45.
og så står der en. Nu er de rigtigt. Så trykker jeg lige det der igen. Ctrl F. Så går jeg herind, og så bliver det så firkanten, jeg skal lave nu, til bare ingenting. Den lader jeg være. Og så, kan I se, så forsvandt det. Så har jeg fjernet 45. Så skal jeg lige på sms og delivery, og så kan jeg tage nummer, Ctrl X, klipper jeg. Og det samme gør jeg her, Ctrl X og over B. Og så er det simpelthen, så kan jeg gemme. Jeg trykker bare OK. Gemt. Sådan. Og så bliver den gemt. Det er så gået ind og laver en e-mail nu. Og så sender jeg den til support. Og der vedhæfter jeg den simpelthen bare det her Excel-ark. Og det er simpelthen det.